sidder lige her i Køge og oplader min bil, så kommer jeg til at tænke over socialister og hvorfor nogle mærkelige mennesker de er. Fordi deres hovedidé, det er jo, at virksomhederne, de skal overdrages til medarbejderne. Så medarbejderne skal bare have virksomhederne foræret. Det duer ikke, at der er nogen, der ejer virksomhederne, og nogle andre, der arbejder i virksomhederne, som ikke ejer virksomhederne. Så dem, der arbejder, de skal bare have den foræret. Det er det, som Enhedslisten blandt andet står for. Men hvorfor er det egentlig? Folk, der arbejder i virksomheder, de ikke bare gør som dem, der ejer virksomhederne, nemlig at stifte deres virksomheder selv. Svaret er selvfølgelig indlysende. Nogle gange går det galt, når man stifter virksomhed. Nogle gange går det godt. Og hvis man ikke behøver at være med, når det går galt, man bare kan nøjes med at tage de virksomheder, som det er gået godt for, så er det en rigtig god. Men det er jo også noget forbandet hyggeligt. Nej. Men det er jo også noget forbandet